Hej venner, jeg laver denne video for at vise jer, hvordan man samler flere enheder fra Monastrell-kollektionen. Vi placerer basen på overfladen på gulvet. Den har disse 6 støtteben, de fungerer som justerbare fødder, og I skal sørge for, at de alle rører gulvet og står i vater. Der følger en undbakonøgle med basen, som det vil hjælpe dig med at justere benene, så de rører jorden helt, og basen er helt i vater. Du skal også placere disse små metalcylindre her, som skal i en lille pose. Du placerer dem i nogle huller, som træet allerede har. Her er der fordybningerne i træet, så modulerne nu kan passe ovenpå. Lad os tage et modul. Vi har en anden. Der har vi det. Nu vil vi tage dette stykke, som er et samlingsbræt, der skal forbindes det nederste skab, det nederste modul med det øverste modul. Som du kan se her på møblerne, skal du også placere disse metalcylindre, der bruges til at sikre, at det stykke, vi placerer ovenpå, også passer på plads. Det er vigtigt, at du placerer den i niveau med bagenden. Okay, jeg tror det er det. Perfektioner. Nu tager vi en anden og placerer den oven på den anden form. Og vi placerer den der, så den er i niveau med bagdelen. Perfektioner. Nu vil vi tage en anden enhed. Og vi vil placere den ovenpå. Okay, det er perfekt. Og en anden, som vi vil placere her. Nå, det endte godt for os. Nu skal vi samle det, så det hele bliver en del af hinanden. Et cover, der også følger med sættet. Dette dæksel har også de samme huller, som modulerne kan passe ind i. Her vil vi vende det om, fordi det vil vende nedad. Og vi ville lægge den ovenpå. Vi forsøger også at få den placeret på linje med den bagerste del. Og vi har den allerede placeret. Som du kan se, passer den perfekt. Den bevæger sig ikke, den falder ikke. Det var en joke. Ja, den forbliver stabil. Og de 4 moduler er fuldstændigt forbundet. Da dette altid vil være ved siden af en væg, kan du, hvis du mener det er nødvendigt, også fastgøre det til væggen heroppe med nogle beslag. Så ja, det er mere sikkert. Og alt hvad vi har tilbage er, fyld den med vores yndlingsflasker vin og nyd den. Farvel.